Nu er det snart bukkejagt, og jeg er ude og skyde min riffel ind af en ny kaliber, jeg har fået, en kaliber 222. Når jeg skal ud og skyde ind, så bruger jeg lidt forskellige ting, som gør det væsentligt nemmere. Jeg har taget et spotting scope med, så jeg er fri for at skal rende 100 meter over og tjekke skuddene hver gang. Jeg har monteret min iPhone på et phone scope, og her kan jeg optage. Tænde og slukke med den her, når jeg er klar til at optage. På den måde så kan jeg se skud 1, 2 og 3, 4, 5 og 6, som skyder så mange. Og på den måde så kan jeg se, hvis der har været en flyer, så kan jeg se, hvad det var for en af dem. Så er man fri for at skal gætte sig frem til, hvad det var. På den måde så kan man også forbedre sin skydning. Et andet rigtig godt redskab til en god indskydning, det er sådan en Viperflex. Og i dag til indskydning har jeg taget det her 5. ben på. Den bruger jeg kun til indskydning, ikke når jeg pyrcher. Når man har det der 5. ben på, så bliver den virkelig utrolig stabil. Nærmest som en indskydningsbænk. Jeg har en lidt stiv vind, der hænger en regnbyge derude. Men jeg prøver at tage et par skud, så vi se, hvordan lyden bliver. Ja, det var det. Lad os prøve at se på optagelserne på phonescopet. Ja, det er vist acceptabelt.